Jeg tror, jeg er den der solvej. Rasmus. Den her. Er der ild? Hvad? Er der noget ild? Ja. Græs? Er der kun græs? Nej. Er der sådan en græs? Eller er der også sådan en der? Nej, der er en lille klump. Man bruger knip. Der ligger i knip. Ja, selvfølgelig har vi det. Jamen, det skal jeg bruge. Men det er også et stort skidt. Det er ærgerligt til, at I må smadre jer. Altså dem, der godt smadre. Ja, du kan godt smadre, men du kan også bruge. Og vi har ikke taget dit. Vi har ikke brugt dit. På et tidspunkt, når vi mange, så skal vi nok. Vi ligger på vores lager. Har I kun lavet det spejl der? Вот это во мне реально другого нету, это исполнение там, какая-то структура, Der er ikke nogen i køen nu.